mere, har jeg masser af tid til at trampe. Trampe for sejren. Jeg er en besked til alle danskere. Kan I så komme i gang med at trampe? Trampe for sejren. Nå, Mr. Trump, skal vi så se, hvem der kan trampe bedst? Yes, I'm always ready for a little tramp. I just have one question. How do you tramp, Miss Magritte? Trampe for sejren. Det er meget simpelt, Trump. Du skal bare trampe i gulvet, når bassen rammer. Let's fucking go. Let's wake up, Sleepy Joe. What the fuck is going on? Trampe for sejren. Ja, tak. Så for fanden, så kører bussen igen.